gammel AK-47, som var så rusten, at jeg var mere bange for det er en bemærkelsesværdig dag i Tyskland til vores historie. Så kommer man hen til kassen, og så viser man, at man har de der vinflasker. Og så ser jeg næste dag i en af avisen, den danske ambassadør cykler til Mette. Det var virkelig surrealistisk. I en næsten mørkelagt by, hvor der var bittesmå båd, og så sad jeg i den her kæmpe store bænke. De huler, der underjordiske byer, der er måske på 8.000 eller 10.000 år tilbage. Ja, er det en del af vores civilisationshistorie? Jeg bliver aldrig interessere mig for det her emne, fordi der sker så meget i den store verden. Ja, så skal vi til Tyrkiet. En rejse i tiden. Og for mig er Tyrkiet også sådan en tidsrejse, fordi, eller repræsenterer en tidsrejse, fordi nogle af mine største og egentlig også første sådan rigtig store rejseoplevelser stammer fra Tyrkiet. En af de oplevelser, som er kommet til lidt senere, men som for mig siger rigtig meget om Tyrkiet, havde jeg for et par år siden, hvor jeg var helt over i den sydøstlige del af Tyrkiet. Ude i det, som af de kristne er blevet kaldt Tur Abdin, de troendes bjerg. Og der var jeg ude sammen med min mand og vores dengang ene datter, og ville besøge nogle klostre, som vi havde besøgt før, og som egentlig havde ligget ret døde hen. Sådan. Der var ikke ret meget turisme derude, der var ikke ret mange nye munke, der rejste ud. Det var nogle syrisk-ortodoxe klostre. Men vi synes historien omkring dem var spændende, så vi tog derud. Og så havde jeg faktisk hørt et rygte om, at i et af de her klostre skulle der være en svensk munk. Og så tænkte jeg, det bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvad det er for noget med den her svenske munk. Og det gik faktisk også sådan, at vi kom ud til det, der hedder Dairul Safran, safranklostret, som hedder sådan, fordi man i sin tid blev rigtig rig på at dyrke og sælge safran i det område. Og da vi kom derud og spurgte os forsigtigt for, om der boede en svensk munk, så sagde de, at ja, der bor en munk her. Munken, det var så fader Stefan. Der var simpelthen kun ham. Og vi gik ind, og så prøvede jeg lidt på svensk, og så så han sådan en lille smule forvirret ud, og så sagde han velkommen, og var nysgerrig efter, hvem vi dog var. Og så fik vi fader Stefans historie. Og hans historie var, at hans forældre havde boet i det her område, og var syrisk-ortodoks kristne, men var flygtet, eller emigreret derfra i 1970'erne, sammen med rigtig mange andre. Fordi på det tidspunkt var der jo borgerkrig mellem kurdiske oprørsgrupper og så det tyrkiske militær, og de syrisk-ortodoxe kristne og de andre kristne i området, som jo har været der enormt længe, men har levet i det her område altid i rimelig fred og fordragelighed med de andre befolkningsgrupper, de blev klemt i de her konflikter. De blev af begge parter forventet at stå på deres side. Og derfor begyndte folk simpelthen at emigrere her i 70'erne og op i 80'erne. Så hans forældre, fader Stefans forældre, var havnet i Sverige, som rigtig mange andre syrisk-ortodoxe kristne. Han kommer fra Göteborg, og så vidt jeg husker, er det faktisk Göteborg, eller også er det Stockholm, at de har en klub, der hedder Assyriska. Det ved man, hvis man er interesseret i fodbold. Og det simpelthen består af fodboldspillere, som har oprindelse her. Eller i Syrien, hvor der også er en del syrisk-ortodoxe kristne, som det jo næsten ligger i jorden. Og det er tæt på grænsen til Syrien. Fader Stefan, han var vokset op som en helt almindelig, hvad kan man sige, svensk immigrantdreng. Han havde spillet bordtennis, og han havde gået i ungdomsklub og gået i skole osv. Men på et tidspunkt, så begyndte han at interessere sig for sin oprindelse. Og hans forældre slæbte ham med i kirke, og der var han lidt misundelig på de messedrenge, der kunne få lov at indgå i gudstjenesten. Og det kunne man jo altså kun, hvis man vidste noget om liturgien og kunne lidt assyrisk eller aramæisk. Så han besluttede sig for, at han ville ned og lære noget sprog et eller andet sted i Mellemøsten, hvor man kunne lære det her. Og det synes hans forældre var en fin idé, det her med, at han vidste noget om sin baggrund, så han var taget til Damaskus, hvor der faktisk er en skole, også en teologisk skole. Og der tog han ned som 14-årig, en sommerferie, og så kom han hjem og sagde til sin mor, der ville han ned igen, og så rejste han ned i et år. Og der begyndte han at synes, det var lidt mystisk. De var, så vidt jeg husker, 7 brødre, og der var ikke nogen af de andre, der sådan hverken var religiøst eller interesseret eller særlig meget optaget af deres oprindelse. Men fader Stefan her, eller Stefan, som han jo bare hed dengang, han blev optændt af altså, både det her med sproget, men simpelthen også af det religiøse aspekt. Og det her med, der lå det her de troendes bjerg, som var et gammelt kristent område. Det ældste kloster i området er fra 300-tallet. Hans, det kloster, vi senere finder ham i, Safranklosteret, er fra 600- eller 700-tallet. Så han blev simpelthen optændt af ideen om, at han skulle vende derned og ligesom genopleve det her sted. Og hans forældre troede nok, at det var sådan en teenage-grille, der ville gå over igen. Men han droppede alt, hvad der hed bordtennis og piger og slik og hygge og ungdomsklub. Og så tog han til Damaskus igen og sagde som 17-årig, at han ville være munk. Og så sagde biskoppen til ham, at det skulle han nok lige overveje lidt, men hvis han blev ved med at insistere, så måtte de tale om det. Og 2 år senere, der
havde han været så stædig, at biskoppen sagde, godt, så indviger jeg dig. Så som 19-årig blev han indviet, og så gik der ikke ret lang tid, så blev han sendt til Safranklosteret, hvor han jo så har boet siden 2003 som eneste munk. Det eneste selskab, han er sikker på at have, det er biskoppen, som bor der også, men som holder sig meget for sig selv. Så det er hans liv, og for ham var der på en mærkelig måde ikke noget langt spring, fordi for ham var det ligesom at knytte an til en historie, der jo hele tiden havde ligget der. Jeg tror, hans forældre synes, det var meget mærkeligt. De har faktisk først været og besøge ham for ganske nylig, da vi var der, og havde stadig svært ved at forstå, at deres Stefan var blevet fader Stefan, der boede i det her kloster. Men det, som også var interessant ved det, var, at en masse tyrker i området var begyndt at strømme hertil for at se, hvad det her var, og var begyndt at opdage, at det her er en del af vores tyrkiske historie. Og der kom så i øvrigt også turister fra hele verden, men altså også fra Tyrkiet, og så kom der en masse svenskere med syrisk ortodox baggrund. Og så var der drenge, der blev sendt fra Sverige derned for at lære deres gamle sprog eller forældrenes sprog at kende. Og der begyndte faktisk også at komme kristne drenge fra området ind på det her kloster. Og så lidt i hemmelighed holdt de skole. Fordi der var meget streng restriktioner på religiøs skolegang, religiøs udøvelse i det hele taget i Tyrkiet. Det gælder sådan set også muslimer, der skal man holde sig til den lærer, som imamerne prædiker ved fredagsprædikenen hver eneste fredag, som er styret fra Ministeriet for Religiøse Anliggender. De får simpelthen papiret i hånden, og så er det bare at rable det af sig. Og det gælder jo også de kristne, der er begrænsninger på, hvad man må. Man må ikke missionere osv. Men med styrets viden, så holder de faktisk den her skolegang for de her drenge. Det er jo sådan et mærkeligt hjørne af Tyrkiet, og vi havnede der også først efter lang tid. Men det er et af de steder, hvor der pludselig begynder at ske noget, som former et nyt Tyrkiet. Fordi det er jo ret interessant, at vi har et styre nu i Tyrkiet, som er islamisk baseret, men som går ind for, at religionen skal have lidt friere rammer. Og som jo også, fordi de gerne vil i EU, jamen så ved de godt, at det med religionsfrihed, det gælder, handler ikke kun om tørklæde eller ej til muslimerne. Det handler altså også om, at de kristne minoriteter og de andre, de ikke sunnitiske muslimske grupper, altså shia-muslimerne, skal også have bedre forhold. Så der begynder at ske rigtig mange spændende ting, og det var lidt sjovt at skulle omkring fader Stefan for ligesom at opdage det, der skete her. Men siden, når vi har været, min mand og jeg og andre i familien også, i for eksempel Istanbul, så har vi mødt mange folk, der siger, ej, er det rigtigt? Er det, fortæl os noget mere om det. Vi kender jo ikke vores eget lands historie. Eller hvordan er der derude østpå, hvor kurderne bor? Fordi der er jo rigtig mange, der ikke har oplevet, og de har det faktisk i tiltagende grad lidt svært med de voldsomme ting, der foregår derude under borgerkrigen. Så det er sådan bare i Tyrkiets nyere historie, ligger der jo alle de her ting og ulmer. Der ligger også armenierne, folkedrabet på armenierne under 1. verdenskrig, som jo er noget, man begynder at tale om nu. Og Orhan Pamuk, Nobelprismodtageren i litteratur fra, tror jeg, 2005, fik jo udtalt sig om det her på et tidspunkt, hvor det blev en stor sag, og han blev retsforfulgt i Tyrkiet. Men det har faktisk gjort, at der er blevet taget hul på noget meget tabubelagt, og nu begynder man faktisk at tale om det. Og man har sågar spillet en fodboldlandskamp, hvor man har haft armenske og tyrkiske politikere siddende på det samme stadion. Så er der også nogle interesser i handlen, så der er faktisk mange i Tyrkiet, der presser på, for at man skal åbne grænserne til Armenien. Men altså, fader Stefans rejse er jo sjov, fordi den er så kort og så lang og så omfattende på samme tid. Og på en måde også uforudsigelig. Og jeg havde det selv sådan, at mit første møde med Tyrkiet også var lidt tilfældigt. Jeg havde rejst i Østeuropa og lidt i Vesteuropa. Og så min mand, han havde faktisk cyklet ned gennem hele Europa til Istanbul engang, og var ikke kommet videre, for der brød cyklen sammen. Og jeg tror også selv, han var ved at bryde lidt sammen, for han havde cyklet rimelig langt, du ikke også, og var træt. Så der fløj han hjem fra. Og så havde han den her idé om, at han ville til Syrien sammen med mig, fordi det var jo det, han ikke var nået til. Så vi tog faktisk til Damaskus og videre til Jordan. Og på vejen hjem derfra, der skulle vi mellemlande i Istanbul et par timer, og så blev vi misset ved vores forbindelse, og så var vi jo nødt til at bruge et døgns tid i Istanbul. Så vi blev kørt ind midt i Istanbul, og det første hotel, vi sådan kunne finde, der gik vi ind på, og så vågnede vi næste morgen og kiggede ud på den gamle hippodrom. Simpelthen midt inde i centrum af Istanbul, i det her, den her megaby, som har været centrum for det byzantinske rige i cirka 1000 år, og centrum for osmanneriget i 500 år. Der var vi lige blevet placeret og kiggede ud på de her ting, og jeg anede intet om det. Og vi nåede jo lige akkurat at kaste et blik på de her store attraktioner, som mange af jer sikkert vil kende, i hvert fald fra postkort, måske også fra rejser. Den Blå Moské, Hagia Sophia, som først var Justinian, Kaiser Justinians enorme kirke fra 700-tallet, og så efter at osmanderne indtog byen i 1453, så blev den omdannet til moské.
og blandt andet derfor faktisk ret godt bevaret. Og i dag er den jo så museum, sådan helt i den moderne tyrkiske republiks ånd, at man fremviser historien mere som noget kulturelt end som noget religiøst. Vi nåede lige akkurat at få et lille smule indtryk af, hvor meget der var at se bare på den her ene kvadratkilometer, og så fløj vi hjem. Og jeg var helt, det der hotel er faktisk i dag væk. Det var sådan et lille bitte smalt, højt hotel, hvor vi fik et værelse helt op under loftet. Og der var et eller andet ved den her oplevelse, måske også det der med, at vi bare havnede der lige pludselig, som var ret romantisk og fantastisk og overvældende. Så jeg friede til min mand på vej hjem i flyet, og vi blev faktisk gift nogle år efter. Og vi blev også enige om, at vi måtte tilbage til Istanbul. Og det kom vi så også, og har været i Istanbul og Tyrkiet rigtig mange gange siden. Hotellet er væk, og der er sket meget andet. Og jeg må indrømme, at mine idéer om, hvad Tyrkiet var, som var meget vage, de er blevet, om ikke alle sammen, gjort til skamme, så de er i hvert fald blevet udvidet helt enormt. Jeg tror, at det, jeg vidste om Tyrkiet dengang, det var, at mine forældre havde været der på charterferie. Det var min fars første og eneste og absolut sidste charterferie. Han syntes, det var forfærdeligt at være på charterferie. Det synes jeg ikke egentlig, når jeg efterfølgende har prøvet det i Tyrkiet. Men det gjorde bare, at jeg tænkte, det er da ikke noget for mig. Og så havde jeg ellers ikke ret meget idé om Tyrkiet. Og jeg havde ikke ret meget idé om, at Tyrkiet både er de her smukke charterdestinationer, og så har nogle, jo en historie og et landskab, hvor historien aftegner sig, som er fuldstændig fantastisk. Bare det, at der inde midt i Tyrkiet ligger Kappadokien, som nogle af os faktisk vil kunne huske, for det oplevede jeg jo pludselig fra Bibelen. Paulus rejser der igennem, og hvor der har boet mennesker meget, meget langt tilbage. Man mener, at de huler, der underjordiske byer, der er, måske går 8.000 eller 10.000 år tilbage. Og så er der de her bemalede klipper, eller klippekirker og kapeller, som stadigvæk ligger der, hvor man kan gå rundt og se, hvordan munke og hele kirkesamfund, hele klostersamfund har eksisteret. Og det har også gjort et stort indtryk på mig. Ikke så meget som kristen, men mere bare som europæer, og som, at det er en del af vores civilisationshistorie. Og faktisk gik det sådan, at vi så nogle år efter, at vi var blevet gift osv., rejste rundt i Tyrkiet, og jeg var gravid, så skulle jeg til en scanning dernede, fordi vi var væk ret sent i min graviditet. Og så tjekkede vi ind hos vores gode bekendte Barbara og Kemal, som er en kurder og en hollænder, som har startet et hotel, som en af de første, der har lavet hoteller i de her gamle huler, som er hugget ud i det her tuftenslandskab. Og jeg måtte jo så spørge hende, sige mig, hvor finder man lige en eller anden læge her, hvor man kan blive scannet eller et eller andet. Og så sagde hun, at hun havde en rigtig god læge, som hun plejede at bruge til den slags. Og så kom jeg derhen, og så fik vi at vide af den her læge, som gjorde det rigtig grundigt, at det var en pige. Og det anede vi faktisk ikke. Og så i det øjeblik, så tænker jeg, så skal hun da hedde Barbara, fordi det er jo Barbara, der har ført os derhen. Og da vi så dagen efter stod i det lille Barbara-kapel med de mest morsomme, meget, meget primitive tegninger indeni, eller bemalinger indeni, så tænkte vi, det må være sådan, det er. Det skal være. Så det blev Barbara. Og det sjove er jo også, at der i Kappadokien, så er alt fra de mest fantastiske kalkmalerier, meget, meget avancerede og flotte, til de her meget primitive, fordi man jo havde en billedstorm på et tidspunkt, også i den kristne historie, hvor alt blev malet over, og så har der så været efterhånden, så der begynder at blive blødt op på det, men man ikke havde de her dygtige kunstnere mere, så har der været tilfældige, der har siddet og malet, så godt de nu kunne, de her forskellige helgenhistorier. Og så er Istanbul jo selvfølgelig også Tyrkiet, et muslimsk land, og Istanbul et fantastisk blik ind i en islamisk kultur, som man jo ikke nødvendigvis har så meget blik for, før man begynder at rejse der. Og det har i hvert fald også for mig været meget, meget fantastisk at se den her gamle hovedstad, hvordan den stadigvæk står der sådan set i al sin pragt. Og det, der så også er sket i de her år, det er, at fordi man har fået det parti ved magten som AKP, som er islamisk baseret, så begynder de at dyrke nogle andre ting af historien. Altså tidligere, hvor Tyrkiet har været strengt sekulær og bygget på, hvad kan man sige, landsfaderen Atatürks idéer om det moderne europæiske sekulariserede, man skulle sådan forsøge efterligne eller stræbe efter, jamen der var det at tale religion jo næsten forbudt, og man dyrkede slet ikke den osmaniske periode. For ham var det jo sådan set det, man skulle fjerne sig fra. Altså han synes, tøjet var jo latterligt, man skulle gå europæisk klædt, og det her med at tro på helgener eller i det hele taget være religiøs, det var gammeldags og bremsede udviklingen. Og der er så sket det nu, at man pludselig begynder at sige, måske er det at være tyrker, både det at have sin arv helt tilbage fra Kappadokien, og før det til det, der hedder Çatalhöyük, som måske er verdens ældste bysamfund. Men det er måske også
det osmanniske rige, hvor man godt nok havde bestemt forrang, hvis man var muslim, men der var en tolerance, der var en form for sameksistens mellem de forskellige etniske og religiøse grupper, som vi måske kunne lade os inspirere i dag. Og så var det også en gang, hvor man sad på en stor del af magten i verden. Det var også altid dejligt at mindes på en eller anden måde. Så det, man gør i dag i Tyrkiet, det er, at man river nogle af de gamle hoteller ned, for eksempel inde i Istanbul, men man bevarer også nogle huse, og så bygger man nye osmanniske huse op. Altså simpelthen sådan nogle pastis over osmanniske villager. Og det er interessant, fordi det selvfølgelig åbner op for en ny måde at være tyrker på, men det er selvfølgelig også en lille smule problematisk, fordi man faktisk fjerner nogle ting, og så bygger man nogle nye sådan dukkehuslignende pastelfarvede ting op. Og noget af det, der er forsvundet desværre her i løbet af de seneste få år, det er verdens ældste cigøjner- eller romakvarter, som faktisk har ligget lige inden for de gamle byzantinske landmure. Og det er jo sådan en lille smule ærgerligt, kan man sige. Der forsvinder noget af den spændende historie i Tyrkiet lige pludselig. Men romaerne derude, som er kendt for at være nogle af verdens allerbedste romamusikere, de spiller stadigvæk inde i Istanbul ved fiskerestauranterne og sådan noget. Så det er jo ikke, man kan jo ikke dræbe romaerne ved at fjerne deres by, men man kan fjerne noget af det, der kunne være blevet en attraktion, kan man sige. Ellers så er Istanbul jo sådan set en verden i sig selv, og der er så umådeligt langt fra Istanbul til det østlige Tyrkiet og den anden vej. På en mærkelig måde var der jo ikke så langt fra fader Stefan, men det var fordi, der var et helt bestemt bånd, han på en eller anden måde fik knyttet. Men for de fleste, der bor i Istanbul og måske er vokset op der, der er der så langt til det østlige Tyrkiet, at de kunne ikke drømme om at tage det ud. Mange af dem har været mange flere gange i London, end de overhovedet har nærmet sig det østlige Tyrkiet. Og i det østlige Tyrkiet er der også meget, meget langt til det vestlige Tyrkiet og til de store byer også ude på vestkysten, hvor der er en meget stærk vækst. Man plejer at sige som en, sådan en fingerregel, tommelfingerregel, at der er en faktor 10 til forskel på vækstraten i det vestlige og det østlige Tyrkiet. Og det siger jo noget om, hvad det er for et land, vi også diskuterer, om vi skal have med i EU. Altså, at det er meget, meget svært at tale om det som et hele. Og det er jo så det, kan man sige, de tyrkiske politikere står overfor som opgave, det er at forsøge at skabe en samlet identitet, og også at forsøge at skabe en samfundsudvikling, som på en eller anden måde hænger sammen. Og det er ikke så længe siden, jeg mødte en tyrker i toget et eller andet sted i Jylland. Han var på vej fra modemessen i København og skulle over og besøge nogle af de store tøjfabrikanter over i Vestjylland. Og han sagde, hvordan har I det egentlig med det her med Tyrkiet og EU? Så siger jeg, det har vi det rimelig blandet med. Det er vist meget svært at sige noget præcist om det. Så sagde han, mit råd til jer er, tag Istanbul med i Tyrkiet, eller med i EU, og så lad resten af Tyrkiet sejle din egen sø. Han synes, at Istanbul, hvor han boede, og Europa havde alt til fælles, men han havde ikke noget til fælles stort set med resten af Tyrkiet. Og det kan man sådan set godt forstå, at han kan have det blik på tingene. Men det, han selvfølgelig ikke lige tager med i den betragtning, det er jo, at der er en kæmpe migration. Altså, der er enormt mange mennesker internt i Tyrkiet, der rejser fra den ene landet til den anden. Der er jo mange, der forestiller sig, at hvis Tyrkiet går med i EU, så vil der strømme tyrkere til Danmark og alle andre lande, ligesom de gjorde i 60'erne og 70'erne. Og der er ret meget, der tyder på, at det vil de ikke. For dem, der var heroppe i 60'erne og 70'erne, de forsøgte godt nok at komme hjem med store biler og dyrt tøj og spille verdensmænd, men ret hurtigt blev det jo afsløret, at det liv, de havde levet i Danmark og andre lande, det var et hårdt liv. Og ofte havde de jo, var de jo på en præcis vis gået bag om dansen, fordi de havde jo boet i nogle tyrkiske enklaver heroppe, og så havde rigtig meget rykket sig hjemme i Tyrkiet. Så derfor kom de hjem og var ikke verdensherre, men var tværtimod på en måde blevet lidt provincielle i forhold til mange af de unge dernede. Og de penge, de havde skrabet sammen, var virkelig tjent på en hård måde. Så det, de fleste tyrkere, hvis man spørger dem i hvert fald i dag, siger, det er, at hvis de skal rejse efter bedre forhold, altså nogen drømmer om USA, men ellers så siger de, jamen det gamle Europa, det er jo, altså, det er jo røven, undskyld mig, af 4. division eller et eller andet, men det er jo her i Tyrkiet, i det vestlige Tyrkiet, at tingene sker. Så vi rejser bare til Vesttyrkiet. Og der er faktisk, det er faktisk gået sådan nu, at antallet af tyrkere, der gerne vil i EU, er faldet drastisk. De seneste målinger er det faktisk under 50%, der siger, at de vil det. I hvert fald vil de det ikke for enhver pris. De vil ikke blive ved med at stå og banke på, og så ikke blive lukket ind og blive stillet over for nye krav hele tiden. Så derfor kan man sige, at man kan næsten vende den rundt og sige, vil tyrkerne med i EU, hvis vi engang vil have dem med? Og måske er der nogen, der siger, at økonomisk set kunne det være attraktivt, fordi det er et kæmpestort marked, vi vil få åbnet op. Og der er større vækst i Tyrkiet. Men det, vi ville få lukket ind, var selvfølgelig også de store kurdiske områder med kæmpestore fattigdomsproblemer, problemer med mangel på demokrati. I så mange år har det jo været sådan, at man ikke kunne stole på magthaverne. Så man har været nødt til at støtte sig til stammelederen, patriarken,
og de patriarkalske strukturer er meget stærke og selvfølgelig også på mange måder dybt udemokratiske og undertrykkende. Men der ser vi faktisk også en kvindebevægelse vokse frem. Af stærke kurdiske kvinder, som siger, at vi er både kurder og vi er kvinder, vi har ikke haft mulighed for at tale, lære børnene det sprog, de skulle lære i skolen også, fordi der lærer man tyrkisk, og vi taler kurdisk. Vi er så på så mange måder minoriteter. Vi har skulle klare os selv, da vores mænd gik ud i borgerkrigen eller blev fængslet, at det er her, der simpelthen skal sættes ind med noget. Og de appellerer sådan meget stærkt til deres medsøstre i EU og siger, I skal faktisk komme og arbejde sammen med os om det her. Så de synes heller ikke, forbindelsen til Europa nødvendigvis er, at der er så langt, at afstanden er så lang. Men de kan føle sig meget alene ude i østlige Tyrkiet. Og noget af det, man kan opleve i Istanbul, det er jo faktisk, at der bor mennesker, som er sådan lidt længere fremme på beatet, end jeg i hvert fald er. Det er virkelig en totalt kosmopolitisk by, hvor der er, for eksempel fandt jeg ud af, efter tror jeg har været der 10 gange, at det er verdens anden eller tredje bedste sted at danse tango. Så der kommer tango-entusiaster fra hele verden. Fordi selvfølgelig er der en subkultur for det i Istanbul, ikke? Ligesom der er for så meget andet. Og når der kommer de her mere eller mindre fattige folk ind fra landet med deres tørklæder osv., så bliver nogle af de her storbyboere meget skræmt, fordi de er bange for, hvad det her er for nogle mennesker, og hvad de vil gøre ved deres land. Så det viser sig faktisk, at der er ikke flere tørklæder i Tyrkiet i betydelig grad nu, end der har været før. Men dem, der går med tørklæde, begynder faktisk at flytte ind til byerne og blande sig sådan i de rige, sekulæres liv. Og så begynder der at opstå nogle sådan konflikter, men måske også noget, et nyt fællesskab. Det bliver jo rigtig spændende at se, hvad der kommer til at ske der. Så det, man kan sige, er, at det, som fader Stefan oplevede ved at rejse tilbage til Tyrkiet, det er jo en kæmpe kulturel kløft, han på sin vis kunne rejse over. Men det samme står enormt mange tyrker overfor. En mindst lige så stor kløft. Og spørgsmålet er, om de kan finde noget, kan man sige, der binder dem sammen på samme måde. Lige så nemt, som det egentlig gik for fader Stefan. Og det er jo ikke alle, der kan få det her kald nødvendigvis, hvor de oplever det. Og man er måske meget klog i Tyrkiet i dag, for man har jo ventet nu 40 år på EU-medlemskab, og er vant til at vente, og man har ikke brudt forlovelsen endnu, men man begynder måske at snakke fornuftsægteskab. Der behøver ikke at være den her passion, vel, som der har været for fader Stefan.